Oscar van Liefden. Ja, wat maken we het gast? Het was komen. Ja. Oscar van? Ja, ik heb gast van. Hoe dan zo, hè? Boor, wat alleen? Nee, boor samen gast. Oké. Waar wat dan? Ja, ik ga liever voor vrij verarbeid. We arbeiden toch maar? Ja, maar we gaan. Jeg vil ikke, at du skal have alkohol med i bilen. Hvorfor? Det vil jeg ikke have. Okay, fint nok. Så smager jeg dem bare. Jeg vil ønske, du ikke drak så meget. Hvorfor skal jeg sidde om bag? Hey, du kører den forkerte vej. Hvorfor har du et godt liv, når jeg ikke har et godt liv? Du har kone og børn, og det har jeg ikke. Du har et godt job, du tjener gode penge. Og det har jeg ikke.